Jeg hedder Asger Mortensen, jeg er professor og Villum Investigator, og det er selvfølgelig en titel, som min svigermor hun er svært tilfreds med. Men hvis jeg alligevel tænker, det lyder lidt selvhøjtideligt, så lad mig tilføje, at Villumfonden de støtter mig jo med en meget generøs bevilling, og der, i virkeligheden er der meget få betingelser til den bevilling. Og et af dem er selvfølgelig, at jeg skal bruge pengene med omhu og med stor nysgerrighed. Og lidt længere nede i kontrakten, der står så, at jeg altid skal præsentere mig også som Villum Investigator. Og det er jo yderst rimeligt krav taget i betragtning af deres generøse støtte til mig. Så det er hermed gjort. Jeg bedriver grundforskning i, hvordan lys vekselvirker med nanostrukturer. Og jeg vil prøve at give jer nogle eksempler på, hvordan det både kan føre til helt nye opdagelser, men også uventet føre til potentielle anvendelsesperspektiver af det. Men lad mig starte et lidt andet sted. Med det her billede, det er i hvert fald for mig et utroligt smukt billede, som I kan se, hvis I rejser til nogle af Europas mange katedraler, eller hvis I besøger nogle af de mange museer, der udstiller glasvarer helt tilbage fra oldtiden af. Det er indfarvet glas, hvor man kan sige, man kan spekulere lidt over, hvor kommer de her meget fascinerende og flotte farver i virkeligheden fra. Og jeg har prøvet at give lidt et eksempel her, et lidt mere moderne eksempel hernede, hvor jeg viser en række kuvetter med forskellige opløsninger, der indeholder sølv og guld nanopartikler af varierende størrelse og form. Og uden at gå i alt for meget detalje, så viser det sig, at de farver, I ser i de her forskellige glasvinduer, det i virkeligheden kommer fra lysets vekselvirkning med metal-nanopartikler, der ligesom er indlagt i de her glasser. Og det er så i sig selv meget fascinerende, men hvad jeg finder endnu mere fascinerende, det er, at oldtidens egyptere og romer, de rent faktisk mestrede det her. Altså, de har selvfølgelig på ingen måde den forståelse af nanoteknologi, vi har i dag, men på en eller anden måde så tilsmilede naturen dem, og i deres fremstilling, formodentlig har det været lidt en forurening til at starte med af deres proces, så har de ved hjælp af forskellige procesparametre osv. i en vis grad været i stand til at reproducere fremstillede materialer med ønskede farver, der skyldes, at der er små metalliske nanopartikler indeni. Og hvis man går lidt dybere i det, så har det noget med nogle kollektive svingninger i de her systemer, der hedder plasmoner at gøre. Så det, I skal forestille jer, det er et stykke metal. Det kunne være guld, sølv eller kover. I hvilket som helst metal, der har en god elektrisk ledningsevne. Og det har det, fordi at det har frie elektroner, der kan bevæge sig. Og de kan bevæge sig individuelt, men de kan også bevæge sig kollektivt. Og den her kollektive bevægelse af elektronerne, det kalder vi en plasmon. Og det er lidt analogt til, hvad man kan opleve i for eksempel en gas af atomer eller molekyler, hvor man kan have tæthedssvingninger. Så når jeg taler til jer, så skaber jeg selvfølgelig en trykbølge, der kan udbrede sig. I kan høre den. Og det er lidt det samme. Plasmoner, de kan også udbrede sig i den her gas af elektroner inde i et stykke metal. Det forklarer selvfølgelig ikke, hvorfor vi får de her farver, men det, jeg viser i den her lille eksempel her, det er, hvad kan man sige, kunstnerens fortolkning af, hvordan en endelig nanostruktur vil opføre sig. Så I skal forestille jer, at I har en gas af frie elektroner, som kan bevæge sig med hensyn til de positive ladede atomer, der sidder i baggrunden af krystallen. Og hvis man har en endelig struktur, så kan I næsten se her, hvis jeg bringer den her sky elektroner væk fra dens ligevægtsposition, så vil der til et givet tidspunkt være et overskud af elektroner et sted i rummet, og et underskud et andet sted. Og det vil sige, at der vil også være kolonkræfter, der prøver at bringe det her system tilbage til dets ligevægt. Og når man har sådan en, jeg ved ikke hvad det gode danske ord er, en tilbageføringskraft, så vil man ligesom i det her masse fjedersystem her, så vil man have en resonansfrekvens. Hvis jeg ændrer lidt på loddets masse eller på fjederens fjederkonstant, så vil jeg ændre den resonansfrekvens. Og på lignende vis, hvis jeg ændrer lidt på størrelsen, udformningen af de her partikler, så kan jeg i princippet også ændre den resonansfrekvens. Nu viser det sig, at med nanopartikler, der vil de her resonanser ofte være i det synlige del af spektret. Og det vil sige, at når lys kommer ind og vekselvirker med de her strukturer, så vil det enten give anledning til anormal absorption af lys eller spredning af lys. Og det er i princippet de farveeffekter, som I ser så i det tidligere eksempel. Lad mig også nævne lidt muligheden for at anslå de her kollektive svingninger.
Så hvis det er løjet, som vi ønsker at sætte svingninger, så kommer vi selvfølgelig med vores fede fingre og trækker ned i løjet, ikke? Trækker det væk fra dets ligevægtsposition, vi slipper det, og så begynder det at svinge. Og på lignende vis skal vi altså finde en måde, vi ligesom kan gribe fat i den her gas af elektroner. Og måden vi gør det, det er ved lysfelter. Vi sender lys ind på de her systemer, og fordi lys selvfølgelig har et elektromagnetisk felt, så kan det elektriske felt altså hive i den her ladningsfordeling. Og hvis vi kommer ind med lys med den rigtige frekvens, så kan vi sætte det her i svingninger. Så det er en måde at gøre det på, og det er selvfølgelig det, vi har set i det tidligere eksempel. Men jeg vil også berøre lidt andre muligheder for at excitere de her svingninger. Blandt andet ved bølger, ikke af lys, men bølger af elektroner. Og I kan næsten forestille jer, hvis der kommer en bølge af elektroner ind her, så vil de frastøde den her elektrongas. Så det er altså også en måde via coulombkræfter, man kan sætte de her systemer i svingninger. Godt. Lad mig give jer et lidt mere moderne eksempel et par tusind år fremad til i dag, hvor vi udnytter nøjagtigt de samme principper til at skabe kunstige farver. Ikke til at farve glasser, men derimod til at tilføje farver til overflader. Og det er der selvfølgelig mange måder, man kan gøre. Man kan gøre det med farvestofmolekyler. Her gør vi det med nanostrukturer, som vi placerer på den her overflade. Og i princippet ved at bruge vores tillærte evner inden for nanofabrikation, så kan vi altså kontrollere hver enkelt af de her små nanopartikler, dens størrelse, dens udformning og dermed også dens resonansfrekvens, eller om I ved den farve, som man vil opleve, hvis man studerer den. Og det betyder, at jeg kan begynde at printe også farver, så ikke bare have en overflade, der er homogent indfarvet, men jeg kan rent faktisk printe farver med en rummelig opløsning, der kun er begrænset af, hvor tæt jeg kan putte de her nanopartikler. Og det har altså åbnet muligheder for at printe farvebilleder, for eksempel Mona Lisa, med den her svimlende høje opløsning. Hvis jeg har en laserprinter eller adgang til en, så printer I typisk med 600 dpi. Det er en del højere her. Og så kan I selvfølgelig sige, kan jeg vide, hvad man skal bruge det til. Så vi har vist for eksempel, at man også kan efterprocessere de her strukturer. Så selv hvis jeg har fabrikeret sådan en struktur her under ultrarene betingelser i et renrum, så kan man rent faktisk bagefter stadigvæk påvirke de her strukturer, hvis man virker med en pulset laser og adresserer de enkelte resonatorer. Så kan man føde energi ind i det her system og en lille smule ændre dets udformning, dets morfologi og dermed også dets farve. Og den lille animation, der er kørt her, der brugte vi det til at skrive det her International Year of Light logo med en laser, og det var mere eller mindre real-time, at vi printede de her billeder. Lige nu der spekuleres der i, hvad vi skal bruge det til, udover at printe Mona Lisa på meget små områder med meget høj opløsning. Og en af de ting, der er interessant, det er forskellige, jeg ved ikke, hvad det gode danske ord er, security marking, hvis man har et produkt, man gerne vil beskytte mod andre, mod at kopiere, eller hvis man har en overflade, man godt vil lære information om produktet i, og så videre, så kan man altså generelt lære information med ekstrem høj rummelig opløsning ved hjælp af de her teknikker. Men der er også nogle lidt mere spektakulære anvendelser, om I ved ekstravagante anvendelser. Hvis I tager til Mellemøsten eller Asien, så har folk andre vaner her. Der har de ingen hæmninger mod at spise bladguld på deres sushi. Men det andet eksempel er rent faktisk noget, der foregår i et schweizisk firma i Europa. Det er et stykke chokolade. Og lad mig gætte, hvis I fik sådan et stykke chokolade med de her farver, så ville I nok ikke, jeg plejer her at sige, give det til jeres børn, måske skal jeg sige børnebørn. Men der kan jeg berolige jer, at alle de her farver, de hidrører rent faktisk kun fra nanostrukturer, der er i overfladen. Der er ingen tilsætningsstoffer her. Det er ren og skær polymer, om I ved, chokolade, som har, hvis man putter det under et mikroskop, nogle fine nanostrukturer, der spreder lyset forskelligt. Det har den lille ekstra finte, at hvis man forestiller sig, at det ligger i skålen, og der er nogen, der tager det og lægger det tilbage, så kan man selvfølgelig se det med det samme. Nanostrukturerne smelter og forsvinder. Lad mig skifte lidt gear og fortælle lidt om, hvordan vi studerer de her strukturer. Hvad kan man sige, ryggraden i moderne optik og en række andre felter, det er selvfølgelig adgangen til mikroskoper, som vi kan bruge til at studere
små systemer med. Og Robert Hooke, jeg har allerede stødt lidt på ham, fordi det er selvfølgelig ham, der har lagt navn også til den kraft, der er, hvis vi forlænger en fjeder. Men han var altså også en af pionererne, der tilvejebragte det, vi i dag kender som det optiske mikroskop. Og det er vidunderligt, fordi vi kan i det her mikroskop se meget små ting, men vi ved også godt, at der er grænser for, hvor små ting vi kan se. Det er noget, vi blandt andet tilskriver Ernst Karl Abbe fra Jena. Så hvis nogen af jer har arbejdet med mikroskop, så ved I selvfølgelig, at med et optisk mikroskop kan man jo snildt se insekter, man kan se tværsnittet af et hår, men hvis man begynder for eksempel at se vira eller proteiner, små molekyler eller de nanostrukturer, som jeg har vist jer, ja, så møder man det, der hedder diffraktionsgrænsen, og med synligt lys, der er det altså svært at se noget, der er meget mindre end 0,2 mikrometer eller 200 nanometer, om I vil. Det er svært at se noget, opløse noget, der er meget mindre end bølgelængden af den stråling, man bruger. Og det sætter nogle begrænsninger i den forskning, jeg bedriver, hvor jeg gerne vil se de enkelte nanostrukturer i stor detalje. Men der er håb, og I vil høre meget mere om det her, når Stig Helvig kommer på efter pausen og fortæller om elektronmikroskoper. Men grundlæggende så kan man udnytte, at der findes mange andre bølger, man kan lave mikroskopi med. Og et af dem, det er at udnytte, at der er den her partikel-bølgedualitet. Og hvis I tænker på en elektron, så vil I selvfølgelig ofte tænke på den som en partikel, men den kan rent faktisk også udvise bølgeegenskaber. Og i den her sammenhæng, der er det interessant, at bølgelængden, den har noget med den impuls, man giver den her elektron. Så nu mere man accelererer den til højere og højere hastigheder, nu kortere bølgelængde. Og det giver en mulighed for at skubbe den her diffraktionsgrænse til, at vi kan se endnu mindre systemer. Og vi vil se eksempler på, at man kan se ting helt ned til enkelte atomer med den type mikroskoper. Er det virkelig rigtigt, at det har bølgeegenskaber? Ja, man kan jo lave et slags interferenseksperiment, som vi kender fra eksperimenter med lysbølger, og se, om det også virker for elektroner. Og det ser måske ikke så lovende ud, når man sender de første par elektroner ind på sin dobbeltspalte her. Men efterhånden, som man opbygger statistik, så kan man se, at efter i det her tilfælde 10.000 elektroner har været igennem det her system, så begynder der at vise sig et mønster, der bestemt minder os om de diffraktionsmønstre, man kan se, hvis man havde udført det med lys. Godt, så vi vil bruge et mikroskop, som minder meget om det optiske mikroskop, men i det her tilfælde, der opererer det med stråler og elektroner. Jeg vil ikke gå meget mere ind i det. I vil komme til at høre meget mere om detaljerne i sådan et mikroskop, går jeg ud fra. Men det, der er vigtigt her, det er, at vi putter vores prøve ind her, og så bliver de her systemer studeret, både hvordan de rumligt ser ud med det her elektronstrålemikroskop, men vi kommer også til at studere plasmonerne i de her systemer. Og lad mig med det samme vise jer et muligt eksperiment. Her der har jeg taget et elektronmikroskopbillede af en sølv nanotråd. Den kan være nogle 100 nanometer lang og noget mindre i dets tværsnit. Så den indeholder altså fri elektroner, der kan bevæge sig. Hvis jeg havde sat en spænding hen over fra den ene ende til den anden, så kunne den trække en strøm. Men de her elektroner, de kan så også svinge kollektivt. Og hypotesen er, at de kan, hvis jeg anslår dem med den helt rigtige energi, så lidt ligesom i det her klassiske stående bølgefænomen, så kan jeg altså opleve stående bølger for de her plasmoner på min streng. Det er lidt ligesom en guitarstreng. Eksperimentet foregår sådan her, at jeg kommer med en stråle elektroner. De er ikke specielt langsomme, de kommer med 100 kiloelektronvolt. Det er en enorm stor energi i forhold til de problemer, jeg vil studere. Men når de vekselvirker med plasmonerne, så kan de altså miste en lille smule af deres energi til excitationen af sådan en plasmon. Så jeg prøver at måle energien før og efter, og på den måde kan jeg bestemme de frekvenser, der er knyttet til de her stående bølger. Og samtidig så kan jeg scanne den her elektronstråle hen over min prøve, og derved kan jeg også afbilde, hvordan de her stående bølger ser ud i rummet. Så det lyder jo meget tilforladeligt, og lad mig vise jer med det samme med eksperimenterne, som vi har udført. Jeg skal understrege her, der er tale om en tråd, som er meget mindre end bølgelængden af det lys, der i princippet er involveret. Hvis jeg skulle anslå de her svingninger med lys, så ville det være med en bølgelængde, der er noget længere end den her wire. Og derfor så er det altså svært at se det i et optisk mikroskop, men med elektronstrålemikroskopet, så kan vi i stor detalje nu afbilde de her plasmoner, og det ligner jo til forveksling nøjagtigt det billede her. Så det er et eksperiment, som ikke indeholder de store overraskelser. I vid udstrækning bekræfter det, at bare vores
klassisk forankret forståelsesramme. Det bekræfter vores forståelse af, den klassiske forståelse af sådan nogle plasmonsvingninger i sådan et system, og hvordan de vekselvirker med elektromagnetiske felter. Og det skabte selvfølgelig også en stor appetit på at gå til mere ekstreme situationer. Om I ved, vi kunne gå til endnu kortere ledninger her, eller til et helt andet system til små nanopartikler. Og ligesom man kan have stående bølger på sådan en streng, så kan man også have stående bølger i sådan et system her med overfladebølger, der rejser rundt, om I ved, for eksempel ekvator og bider sig selv i halen. Så på lignende vis så er der sådan nogle række stående bølger, som man kan få i sådan et system, hvis det har den her sfæriske symmetri, som jeg ligesom har antaget her. Og det er jo selvfølgelig lidt en tilstræbelse, men ikke desto mindre har vi i vores eksperimenter bestræbt os på at arbejde med partikler, som er så sfæriske som muligt. Vi prøver at putte dem ind i en membran, som er tyk nok til, at det ser ud som, at den her partikel oplever et uendeligt medie rundt omkring den. Således at den her sfæriske symmetri, den er ligesom bevaret. Men omvendt, så er vi nødt til at vælge membraner, der er tynde nok til, at sådan en elektronstråle rent faktisk kan bevæge sig igennem. Og det kan lyde enkelt, men i virkeligheden, så er der ikke særlig stort mulighed for at vælge tykkelsen af den her. Det viser sig, at hvis man vælger noget omkring 25-30 nanometer tykt, så tilgodeser det begge ønsker. Så det er altså en utrolig skrøbelig, tynd membran, der indeholder nogle meget små nanopartikler, helt ned til nogle få nanometer i radius her. Og der er ambitionen så, at vi kan komme ind med sådan et utroligt energetisk elektronbeam her, der kan vekselvirke med partiklen. Og der kan I også se, hvorfor det er vigtigt, at partiklen sidder inde i membranen. Hvis den nu bare lå ovenpå, så er det lidt ligesom en hund i spil kegler. Elektroner med 100 kilo elektronvolt her, de vil selvfølgelig bare vekselvirke så stærkt med partiklen, at den formodentlig ikke er der efterfølgende, når jeg gerne vil kigge på den. Så det er vigtigt, at de er fastholdt inde i den her membran. Så lad mig vise jer eksperimenterne, som de kom ud, og det er en lidt travl graf, men fokuser især på diagrammet til venstre, hvor jeg op ad y-aksen har resonansenergien, den energi, som de her plasmonsvingninger har, og på x-aksen, der har jeg i nanometer givet den radius af partiklen, som vi med vores elektronmikroskop også kan detektere. Ikke? Og uden at gå i for meget detalje, så viser det sig, at den klassiske beskrivelse, den forudsiger, at de her resonansenergier, de er i det her regime mere eller mindre uafhængige af størrelsen af partiklen. Og det er jo netop, hvad man ser her, når man ser for eksempel på 20 nanometer eller 10 nanometer, så synes det at følge den her tendens. Men når vi går til de absolut mindste partikler, som kun er nogle få nanometer i størrelse, så er der et dramatisk skift i energi. Eller bølgelængde, om I vil. Og selvom så vi ynder selvfølgelig at bruge energiskalaer, hvor tallet foran enheden er størrelsesorden 1, fordi så føles det jo som, det er meget større. Men selvom det er meget små energiskalaer, så er det altså ret dramatisk skift. Og procentuelt så kan der være tale om en afvigelse fra den klassiske forholdsvis, der er 15-20%. Så det er en signifikant ændring, som vi simpelthen ikke forstår med afsat i vores klassiske forståelsesramme. Newtons anden lov brugt på elektronerne og Maxwells ligninger for de elektromagnetiske felter. Og det er en første indikation af, at der er altså nogle mulige effekter. Hvis det ikke er klassiske, så er det jo nærliggende at sige, at det må være kvantemekaniske. Men det er stadig noget, som vi forsker i detalje. Men i hvert fald så er den brede hypotese, der er, at det skyldes effekter, der kan ledes tilbage til, at elektronerne inde i de her små partikler, de begynder at udvise mere deres kvantemekaniske dynamik, som man også kender fra beskrivelsen af atomer osv. Godt, så generelt er jeg i min forskning ret betaget af den her grænseflade, der er mellem på den ene side den klassiske fysik, det univers, som vi alle sammen lever i, og på den anden side den her kvantefysiske verden, hvor alting bliver lidt anderledes, om ikke andet. Og de eksperimenter, jeg har vist jer, der begynder vi virkelig at nærme os den her grænseflade. Vi begynder at ane effekter, der formodentlig skyldes ting, der foregår på den anden side. Og det er ikke blot utroligt spændende, men det er også vigtigt rent teknologisk, i og med, at vi er med til hele tiden at rykke de hegnspæle for vores klassiske forståelsesramme. Og det har betydning for al den klassiske teknologi, der baserer sig på de ligninger.
Og samtidig så begynder vi at ane ting på den anden side, og mon ikke også det kan bruges på den ene eller den anden måde i fremtiden. Og generelt så kan man sige, at det her forskningsområde, det virkelig bevæger sig mod atomare dimensioner. Så det her, det viser et billede fra en af mine gode kollegaer i Würzburg, der har to partikler meget tæt på hinanden, med et gab på kun en nanometer. Og hvis I ser i det her mikroskopbillede, kan I i ovenikøbet se indikationer af de atomare kolonner. Og det er selvfølgelig en indikation af, at de her systemer de bevæger sig ind i et regime, hvor vi skal begynde at bruge formalisme, vi normalt bruger til at beskrive sådan nogle systemer, snarere end klassiske beskrivelser. Og en af de ting, som jeg især er meget optaget af, det er den her diskussion af, om man kan have kvantetunnelering mellem to metalpartikler, separeret af et meget lille gab. Og kvantetunnelering er lidt spøjst, men det er i virkeligheden muligheden for en elektron, der befinder sig i den ene partikel, af uransagelige årsager ligesom kommer over det her klassisk forbudte barriere og havner i den anden partikel. Og det ved vi, det kan lade sig gøre. Vi ved, at det er grundlaget for en række devices og instrumenter, for eksempel scanningtunnelmikroskopet, der opererer på det her princip. Men det helt store spørgsmål er selvfølgelig, hvis vi driver de her systemer stærkt ud af deres ligevægt, hvis vi hele tiden perturberer dem med felter, der varierer ved optiske frekvenser, hvordan vil det så manifestere sig selv? Kan man rent faktisk se det i eksperimenterne? Og hvis man kan se noget, i hvilken udstrækning kan man forklare det klassisk, og i hvilken udstrækning vil det kræve en fuld kvantemekanisk beskrivelse? En anden retning, vi forfølger, det er systemer, som ikke blot er små, men også ultratynde i en af retningerne. Det kunne fx være de her flager af grafen, som er et atom tynde materialer, og samtidig ikke særlig store i den anden retning. Og nogle af vores eksperimenter, vi har gjort for nylig, hvor vi ser på sådan nogle flager, der er altså et atom tynd, der kun, lad os sige, 20 nanometer i den anden retning, det er, at skønt vi kan forstå meget af den deres dynamik klassisk, så begynder vi også at se indikationer af ting, som til sydenlande kræver, at vi raffinerer vores beskrivelser og begynder at lave fulde kvantemekaniske beskrivelser af elektronerne i de her systemer. Ja, lad mig sige lidt om, hvor det her kan bevæge sig hen. Så lige nu er det meget grundforskning, men vi har også en klar forventning om, at hvis vi begynder at forfølge de her systemer ind i det regime, hvor man kan sige, at både lysfelterne de er i et regime med ikke mange fotoner, men få, og hvor det er en kvanteoptisk beskrivelse, man skal lave, og samtidig bruger det på materiale, nanostrukturer, der selv er i et regime, der også kræver en kvantemekanisk beskrivelse, så vil være en række muligheder for ekstreme lysstofvekselvirkninger, som kan bruges i fremtidige kvanteteknologier. Og en af de ting, vi gerne vil, det er at kontrollere en lille lysudsender i sådan en struktur, og kontrollere, hvor mange fotoner, der kommer ud, helt ned til en enkelt foton ad gangen. Og det viser sig, at det at kunne kontrollere den udsendelsen af en enkelt foton, det er et af de helt centrale skridt i forhold til at tilvejebringe nye kvanteteknologier, som baserer sig på lys. Og det kunne for eksempel være kommunikation, men det kunne også være processering af information, computer om I vil. Lad mig afslutningsvis sige, at det her det er selvfølgelig, som forrige foredragshold også sagde, ikke bare en mands indsats, men i virkeligheden er det et spørgsmål om, der er rigtig mange, der har støttet op med min forskning gennem årene. Jeg vil godt starte med at takke Ove Poulsen for at give mig muligheden for at arbejde i en højteknologisk virksomhed og også prøve den dimension af forskning. Ligeledes så vil jeg gerne takke mine mange kolleger gennem mange år. En af verdens absolut førende eksperimentalister inden for mit felt, Sergej Bozhevolny, Antipekka Jaho fra Grafincenteret på DTU og Anders Christensen, som jeg arbejder med plasmonfarver. Og selvfølgelig alle de nuværende og tidligere gruppemedlemmer, både min gruppe på DTU og min nye gruppe, jeg er ved at bygge op på SDU. Og selvfølgelig den lange tålmodighed fra min familie gennem hele min karriere. Og ikke mindst igen den generøse støtte fra en række fonde herunder Villumfonden. Og med det så vil jeg gerne takke jer for, at I også har kæmpet mod det lunefulde danske forår og rent faktisk kommet i dag. Tak for det.